Køb billetter til liveshow med Dango og mig. Det bliver et spændende og sjovt show, og du vil ikke gå glip af det. Find billetter på hackershow.dk eller linket i beskrivelsen. Mere Wipeout, Dingo. Be fast. Vent. Okay. Jeg havde ikke glemt det at race. Jeg nåede ikke at læse guiden. Du skal hoppe og roll, og så... Nej! Oh. Hvad? Nej, overhovedet ikke. Jeg kommer ind før dig. Ej! Det er svært, det her. Jeg fik førstepladsen. Ja, jeg har hørt det. Hvordan gør jeg det her? Du skal nok fart på, ellers tror jeg slet ikke, du kan hoppe over der. Ej. Det er svært, det her. Jeg tog den bare i et go. Jeg kan ikke. Jeg kan slet ikke komme i mål. Come on. Oh, yes. Sådan der. Velkommen i mål, Dingo. Anden plads. Det er sgu da meget godt. Ud af to spillere. Wow. De blev lige pludselig ovale. No. Hvorfor ryger jeg herhen? Nej. Jeg er tilbage. Man kan dobbelthoppe. Anden plads. Det er kan godt. Kan man dobbelthoppe? Hvad skal vi? Jeg tror, det gælder om at lande på krydset. Nej, det er parkour. No. Come on, please. Sådan. What? Okay, du er simpelthen allerede i mål. Det er noget Wipeout Lost TV, man. Det var sindssygt parkour. Du sidder sådan fast på det. Nå, du skal tage den i et hook. Hop fra den ene til den anden, til den anden, til den anden. Hop. Og hop. Hvorfor gjorde jeg ikke bare det første gang? Goddammit, så har jeg kommet først i mål. Ja, det er demotid. Det er det, tror jeg ikke. Okay, sådan en boksehandsk. Nej! Åh, du røg ud. Ja, det kan jeg ikke. Nej, jeg prøver bare at skynde mig så meget. Wow, jeg får 60. Nej. Jeg er stadig bredt. Okay, ja. Skubber lidt til dig. Nej, lad være. Skubber lidt til dig. Vi skal i mål for helvede, mand. Hvordan? Ud med dig. Du kan ikke få det. Nej. Ja, jeg gjorde det. Nej, ikke igen. Man ryger helt tilbage. Hvad sker der for det? Ej, det kunne være rart, hvis der måske lige var en... Nej, hvis der var et checkpoint eller sådan noget. Ja, vi risikerer ingen af os får den her. Den går... Faktisk ret smart. Jeg ryger i hvert fald langt. Nå, tiden udløb. Hvilket betyder jeg så på 3? What? Okay, jeg er bagud med helt vildt mange lige nu. Wow! Hvorfor er I derovre? Hvad sker der, mand? What? Hvor er det unfair? Men så tager jeg bare næste mål i stedet. Hvis jeg men hvordan er du allerede kommet der? Er du kommet ind på næste bane? Hvordan gør du sådan noget? Men den skubbede mig hele vejen over, men altså alle mål tæller. Så det, ja, men jeg kommer stadig på andenpladsen, så. Ja, du har trænet. Det er jo ikke fair, mand. Sådan, det er førsteplads. Okay, endelig en førsteplads til mig, mand. Du har fået de sidste 5 førstepladser. Spillet 5 maps endnu, tror jeg. Nej, jeg så tager den bare. Hvad? Der er noder? Vent. What? Der var ikke nogen, der sagde til mig, at de gik ned. Var der heller ikke nogen, der fortalte mig. Nej, det kan man jo ikke. Jeg fløj bare helveste. Hvorfor begynder de at gå ned, når man skal bruge dem? Jeg ved det ikke. Jeg kunne også godt tænke mig, at det ikke skete. Ja, sådan her. 30 sekunder. Jeg vil gerne i mål nu. 30 sekunder. Hos mig, der er alle noderne op, og det ser mega nemt ud. sådan der. Det var ikke mega nemt, det der. Måske skal man få hjælp af træet. Det kan man ikke, det her. Jo. Kom nu. Nej. Det gælder om at hoppe op på træet. Man kan faktisk godt, men jeg glemmer den der træstamme. Come on. Nej. What? Yes. Okay, jeg er nået halvvejs. 10 sekunder nu. Jeg kan godt nå det. Nej, du kan ikke. Og du er allerede stukket af, mens jeg sidder og kigger på... Wow! Nej! Hop! Jeg er inde! Nej, du er sgu ej. Du fører stadig med 3, mand. Der er det der psykopatmonster, der kommer hurtigt frem. Nej, det var så tæt på. Det der lortemonster er irriterende. Der. Og så time. Nu hopper du ind i midten. Skub mig! Du kan ikke nå det! Du når det ikke! Nej! Du var så tæt på! Nej! Den står 15-15 nu, Dingo. Nu er det spændende. Nej, jeg lander ikke oven på brættet, mand. Hey, Dingo. Jeg kunne godt have nået det. Nej! Jeg er helt tilbage. Jeg er bagud nu. Jamen, det er lige meget, fordi hvis jeg f***er op... Sorry, jeg banner. Yes, jeg kom i mål. Okay, ja. Saved. Nej. Jeg skal bare i mål i det mindste. Så er jeg kun bagud med 1 point. Det gælder altså bare om at komme afsted hurtigt. Du må hoppe på ude. Jeg ved ikke, om man skal hoppe. Hvad? Hvordan gjorde man? Tag sammen. Hvordan gør man? Du skal bare hoppe og få den jo. Det virker ikke. Prøv at se der. Jeg kan ikke få lov til at hoppe. Du skal bare tro på det, Værsinger. Det virker ikke bare tro på det. Det er ikke Peter Pan, det her. Hvad? Det virker rent faktisk ikke. Du skal tage tilløb, og så hoppe en gang, og så lande på den. Og så hop, og så videre. Sådan der. Virker ikke. Du skal bare mere fart på. Bliv ved. Jeg tror, det er, fordi du vejer for meget. Hvorfor siger du, at jeg er tyk? Din bold, hvorfor virker det her? Er det fordi, du dobbelthopper eller et eller andet? What? Du kravlede op ad den? Hvorfor kan man det der? jeg når ikke engang i mål, mand! 11 sekunder. Jo, du kan godt nå det, hvis du klarer den her. Hop! Jeg prøver! 6, jeg prøver! 5, jeg kan... Åh, tiden er gået. What? Nå.
Så kom jeg da i mål mindst, mand. Hvorfor skulle den bokke med mig der? Det var da ikke særlig fedt. Wow, den var du god til, den her. Ja. Øj! Nej! Hop! Jeg kravler på møllen! Nej, kom så! Jeg kravler på møllen! Ryg nu ned! Jeg kravler på møllen. Nej! Jeg kan ikke klare den her. Kom så! Ja! Jeg kan ikke klare den, Madsen. Det var ulovligt, det jeg gjorde der. Man får kun momentum opad, jo. Det er jo, jeg skal fremad. Ja, okay. Hvordan kom du så langt? Det er vildt nok, man kan kravle. Det har jeg lige fundet ud af. Jeg prøver at kravle tilbage til den hul. Okay, hvad skal man så? Skal man så ramme op på stuben? Nej, vi løber tør for tid igen. Det ja, der, det kunne man ikke, med mindre man var psykopat. You smiles will zoom in or out. Okay, labyrint, eller hvad sker der her? Åbenbart. Hallo, vent på mig. Du må finde din egen vej. I gotta go my own way. Nej, hvor er du heldig. Jeg mener med, jeg er heldig. Du har fundet stedet. Jeg har overhovedet ikke fundet stedet. Jeg følger efter dig, fordi du har prøvet det her før, mand. Jeg har ikke prøvet det her før. Der er hul. Ja, det var faktisk meget heldigt, at komme først her. God damn. Du fører stadig, mand. Ej, okay, der er masser af huller tilbage. Jeg havde ikke glemt, man skal først, så jeg sidder og kigger på... Sorry! Nej! Nej, hvordan kommer du så langt? Jeg var lige ved bare at flyve frem der. Nej, man skal virkelig time sit hop. Okay, jeg tror, jeg tager den anden side for at undgå dig. Jeg røg ned næsten. Sådan der. Nej! Okay, så man skal også time det, når det kommer tilbage. Kom nu, please. Kom nu, hop. Sådan der. Hop. Sådan der. Ja. Du er så heldig. Ja. Gem. Sådan. Det var ren held. Nå, okay, så får du den lige bagefter. Nej. Der skal man bare ned i den rigtige tynde. Okay, du tager den i midten. Eller ud til højre. Ja. Den til venstre virkede i hvert fald ikke. Den til højre virker. Tag den til højre. Okay. Og... Men hvad for en er det, den til højre? Det er den til højre. Nå, jeg troede, du trollede mig. Nej, overhovedet ikke. Det er en god... Jeg ved godt, du troller mig, men du er jo ikke ved at trolle dig. Jeg vil bare lige sige, hvis du gætter forkert på den næste, så ryger du også hele vejen til... Oh my god. Man skal gætte rigtig hele vejen. Det er svært bare at komme ned i tynden. Det er det faktisk. Hvilken en tager du? Du tager den der. Den er forkert. Det er forkert. Hvad for en er det? Fortæl mig det. Fortæl mig det. Måske skal jeg lige videre selv. Okay, det er til højre. Okay, jeg parkurerede fra den midte. Og så er det midten og venstre. Højre og højre. Jeg røg helt tilbage. Højre, højre, midten, venstre. Du har 20 sekunder. Kom nu, du kan godt nu. Nej, det var perfekt. Højre. Ja. Tillykke, kusteskaft, mand. Kaldte du mig kusteskaft? Dårligt level. Ja, måske lidt. Wait, jeg tror ikke, vi må hoppe over i det der. Vent, den skifter! Okay. Man skal skynde sig! Jeg når lige akkurat. Jeg klarede den. Du klarede den! Hvordan fører jeg med 3 lige pludselig? Det er fordi, jeg har fået fordi på første plads. Du er sindssygt god til det her. Jeg er sindssygt dårlig. Wow, hvor er du sød, Daniel. Wow. Det er det sødeste, du nogensinde har sagt til mig. Kan jeg kravle oven på de her rør her? What? Endnu en. Jeg tror bare, det gælder mig at hoppe en hel masse, så man hele tiden er... Nej, jeg var så tæt på. Okay, jeg giver op. Du klarer det hele nu. Stop nu! Der er masser af huller tilbage, mand. Jeg ved ikke, hvor mange der er. Der er mindst 27 tilbage. Nå, okay. Det er en mega lang bane, det her. Men du vinder alle sammen lige pt. Hvad skal vi her? Ned i vandet. Nå, banen var ikke spawnet endnu. Den er usynlig. Okay, banen kommer lige tilbage. Okay, der. Nej, jeg var ud over! På nu spawn. Ja, okay. Så kan jeg tillade mig at køre frem. Hertil. Nej, hvad? Tror jeg ud over alligevel. Jeg tager den her. Her kan godt tage. Nej! 16 sekunder endnu. Der. Jeg tror lidt frem. Ui, sådan. Med 2 sekunder igen. Jeg vidste, du kunne gøre det. Jeg troede ikke helt på dig, men okay. Wow. Jeg tror, der sker noget tricky her. Der er en mur. Jeg blev skubbet tilbage. Ind og gemme sig i siderne. Hvor hurtigt kommer muren tilbage? Kommer den også tilbage igen? Hvad? Ja, den kommer hurtigt tilbage. Altså hele vejen den bagud, eller hvad? Eller når den er kommet helt frem, så suser den bare tilbage. Det er du ret i, Bams. Jeg kan godt nå over her. Kom så. Den kommer efter dig nu. Jeg er ved dig. Nej, jeg skulle have været meget hurtigere her. Jeg tager chancen. What? Og du tog chancen igen? Ja, du får en første plads på det. Jeg gjorde det. Goddammit, man. Muren kommer. Jeg skulle have taget dobbelt chance. Wait for the barrel to touch the pillow. Zoom in out. Okay. Skal vi op på den? Nå, vi skal derhen, eller hvad? Vent, jeg tror, vi skal stå her. Okay. Og hvad så? Okay, jeg ved det ikke. Så bliver vi launchet, og så skal vi vel over den store mur der. Hey, kom så, kravle op ad den her mur. Kan jeg godt. Det kan jeg ikke. Jeg røg ned igen. Send me daddy. Oh my god. Det er ligesom sidst. Jeg kommer ikke op af. Som om den er bugget lige så snart en af os er kommet frem. 2, 1. Jeg klarede det. Og så får jeg 3 på den. No!
Det betyder, at vi står helt lige nu, Dingo. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Der er stadig masser af huller tilbage. Oh my... Nej, hvad? Okay. Er det for en mærkelig pude? Det er den mærkeligste pude, jeg nogensinde har hoppet på. Hvorfor er jeg så langsom lige pludselig? Come on. Ja, come on. Kom nu, jeg er så tæt på. Nej. Ja. Hvor oh my god, hvor er de dumme, de der puder der. Hvad er det irriterende at hoppe på? Jeg kom til den sidste pude. Jeg forstår ikke, hvordan man skal hoppe på dem. Nej, jeg hoppede bare hele tiden, hver gang jeg kom til opadstykket. Ja. Du får boost. Du får boost. Ja. Du kan godt. Hvis du ikke. Ja. Oh my god, 8 sekunder igen, mand. Det er det vildeste, der er sket i dag. Skud igen, mig. Hop. Parkour! Matata! Det er det bedste på jord! Come on! Yes! Nej, what? Jeg var nået så langt, mand. Ej, den kunne falde i. Kan man rent faktisk det her? Ja, det kan man! Ej, du klarer den. Jeg har 30 sekunder til jer. Kom så, Værsinger. What? Du kravler hele vejen? Ja, du gør det. Kom nu! Ja, det var det. Det 22 sekunder. God fart! Ja. Ja, jeg havde luret, at man kunne kravle op ad trækkerne, man behøvede ikke at tage platformene. Bare lige op ad træ, det kan jeg sagtens. Uden at bære den af, kravle op ad det træ. Ah. Spiser en banan med din klan. Hvorfor er du så langt? Stop, jeg troede, jeg var god til det her. Parkour! Fordi jeg siger parkour, Mads. Sådan der. Hvad siger, kigge tilbage ud. Vent. Jeg tror ikke på dig, dit ven. Vent. Vi kommer ind på samme tid. Okay. Ja. Vent. Nej, du ventede ikke på mig. Jeg springer direkte ned i vandet. Kan jeg springe op på muren? Oh, what? Parkour! Det er vildt, man kan det. Parkour! Nej! Hvad? Hvordan? Du skal ud! Det her, det hvad skal man her? Parkour! Nej, hvorfor? Okay, God damn, okay, så ryddet ned! Jeg har tabt den her. Hvor skal jeg hen? What? Jeg ramte loftet! Jeg røg tilbage, fordi jeg parkourerede op. Ja, man må ikke parkour op i loftet, nej. Den er der ingen gørs, der klarer. Nej, jeg var så... Giv mig 2 sekunder mere, jeg var kommet i mål! Oh my god. Okay. Men jeg kan ikke komme videre. Hallo, mine er gået i stykker. Det er ikke min skyld. Nej! Ej. Men jeg ville have gennemført det. Bare så du lige ved det, Dingo. Bare så du lige... Altså, så du ja, ved. Ja. Det er derfor, du ikke... Ja, det er derfor, du ikke klarer det. Jeg håber ikke, fejlen er der igen nu. Den er der ikke. Hvor vigtigt. You good. Ses, Dingo. Wow, shit. Ses, Værsinger. Come on. Hej, Dingo. Lander lige på... Det var farligt. Ja, det var ikke særlig sødt gjort af dig. Nej! Yes! Nå, vent, du røg tilbage. Det ligner, du røg tilbage, når du klarer den. Spil det. Nej, hvor sindssygt, du lander på den, mens den står opret på mig. Nå, nej. Det gjorde den også hos mig. Det gjorde den vinderlig også hos mig. Det er mest gennemført, den der. Sådan, nemt. Står meget lige. Ja, vi er meget gode. Nej! Nej, jeg var lige ved at ryge ud til allersidst. Det er nemmere, hvis man kører med køllerne, nemlig. Ja, det gør jeg også. Det er ligesom i Fall Guys. Ja, det her på den sidste skulle jeg lige hoppe til allersidst, og så var jeg lige ved at ramme op i. Hvad sker der her? Vi skal ned i nogle huller. Jamen, jeg kan ikke få højt på. Pas op, parkour. Ja, jeg parkour den. Jeg tager den henover, så jeg kan se. Okay. Den her. Du er allerede i! Ej, hvor er det åndbær. Hvorfor får du ikke noget hop? Du trykkede hop. Jeg tror, du trykkede hop. Okay, så skal jeg gøre det helt forfra. Okay, nu får jeg 3 huller på den her, jo. Vi burde lave vores eget version af minigolf, som hedder Bolf. Minibolf. Vi skal bare finde nogle regler. Minibolf. Ja, 3 sekunder tilbage. Se der. Jeg kan ikke engang nå dig hen, uanset om jeg er parkouret eller ej. Hvad sker der her? De der bevæger sig, og timing var helt anderledes hos mig end hos dig. Så nu er jeg bagud. Nej, den er hurtigere end mig. Det er den så hurtigere. Den er i hvert fald hurtigere end ens egen bold. Hvordan er det muligt? Du må ikke stoppe op. Den er ikke hurtigere til at starte med. Nå nej, okay, den speeder op. Er du i mål, eller hvad? Ja. Det sidste er den hurtigere end ens egen bold, mand. Se der! Ja, så du må ikke komme for langt bagud. Er du fører okay, med 3? Må man ikke lande der? Jo, det må man godt, åbenbart. God damn! Okay, der må man ikke stå. Nej! Ej. Du skal bare lave parkour. Du parkourede bare hele vejen, mand. Selvfølgelig. Jeg troede, det var det, du også gjorde. Nej, hvad?
så er det slut. Ej, så mange bugt, og så... Det var så close. Men hvem vandt? Det var mig. Jo, du. Med 4 point. Det var de to baner, der buggede for mig. Det var de 4 point. Ej. Det var 6 point mindre, jeg fik end den. Nå, tak fordi I så med alle sammen. Klik på den video lige der. Hvis du gerne vil se meget mere fra mig, og så ses vi ellers bare i næste video. Hej.